Man kan jo ligge og tro, man er verdensmester, når man træner alene derhjemme, men man bliver udfordret her, når man kører sammen med de andre. Jeg tror, vi er oppe på 27-28 timer træthed. Den er ved at være der, men ja, jeg tænker, det er som det skal være. Altså, det ville da også være mærkeligt, hvis jeg kom og smadrede dem alle, når jeg er så ung. Og det er første gang, jeg prøver at køre så hård en træningslejr. Afgang! Nu når vi kører af til og over, så skal vi altså have lidt mere sukker i stængeren. Eller hvad vil sige. Så er nu for at få drukket lidt mere end i bajer. Blæser. Afgang. Til at starte med, hvor vi kommer helt ud på spidsen ude ved nord for Skive, og så drejer vi ind i landet igen, og så kommer vi over til kysten, og så skal de køre et åbenhedsinterval, hvor de får lidt gang i benene, og så skal vi ud og køre noget cykelløb ude i Jærk ude ved Kirken derude, så det er en hård dag i dag. Hvad fanden er det for noget? Vi har god mulighed for at køre sidevindskørsel og lære alle de her ting, og der er måske ikke lige så meget sidevind nede i kalve. Det er jo bare fordi, det er nemt at træne i kalve, vi tager det ned, men du får mindst lige så god træning ud af det her. I dag, der var det så sådan lidt, det var noget rigtig danskervejr, vi havde med 12 meter i sekundet, og fik også en god byge undervejs. Jeg frøs overhovedet ikke, så jeg tænkte egentlig, det skulle egentlig fedt nok. Det er der sikkert nogen, der falder fra på. Træning, og så lige lidt over 8 minutter, hvor vi arbejder på syrgrænsen, og så kører vi lige lidt over en gang imellem, og så tilbage og arbejder på syrgrænsen. Så det er de der syrløbsintervaller, hvor man vender kroppen til at komme af med syren, selvom at man kan køre rigtig mange vat. Så er vi træt, når vi kommer hjem i dag. Jeg går bare i boks. Holder øje med vattene og bare træder igennem. Det, egentlig, det kan jeg godt lide. Hvis man ligger og bliver overhalet andet, så er der jo nok et problem. Men det gjorde jeg ikke i dag, heldigvis. Kun lige at blume, men det er ikke nogen skam lige overhælde ham. Så er det serveret. Jamen, vi kørte en omgang ude ved Jærk. Mega led omgang med sådan to stigninger. Er I alle sammen klar? Afgang. Og så i dag så blæste det 12 meter i sekundet, og den var helt åben, så der var rigtig meget sydvind. Jeg ved ikke, om man ser frem til det med frygt, men er spændt på det. At se, hvor man ligger, og får man nu så meget tæsk, og er man nu faldet helt igennem, eller et eller andet, og tabt fuldstændig bag en vogn. Jamen, vi har startet det første cykelløb i dag. Cykelløb, det er træning, men vi øver os i at køre løb og lave nogle taktiske overvejelser og oplæg, så vi skal alle sammen få en chance for at øve sig lidt, så det er spændende nok. Jeg tænkte, nu
må jeg sgu bare prøve. Det er nok ikke i finalen, jeg slår dem. Så hvis jeg lige kan lure mig udenom, så vil det være forsøget værd. Det er jo bedre at give en indsats, end bare at lægge sig bagi. Blue Man kom fuld fart udenom. Og så rykker de alle sammen kontra på det. Lige nu, jeg kan ikke en skid. Det er sgu ikke noget at prale om, vil jeg sige. Det var sådan lidt... Sidevindskørselen, den var hård, synes jeg. Det var... Den holdt på i længere tid, end man er vant til for juniorklassen. Og så røg jeg sådan lidt af. Det er nogle lede fyre, man er oppe imod der. Det er god træning. Det er helt vildt god træning. Det er også mærkeligt, fordi... Altså, vi ligger bare og skubber til hinanden og alt det her, og gør det med sine holdkammerater. Det er ikke noget, jeg er vant til. Man kører for at vinde, og det gør alle på det her hold. Vi lærer hinandens svagheder og styrker, og bliver rystet sammen. Det gør man, når man er max presset og ser, hvordan folk reagerer. Jeg tænker, det er okay hårdt. Jamen, det så rimelig hårdt ud. I det første, der kørte Frederik mod Forlene hjem, og så i den anden, der den gamle Rev Bryg, når han tog skoeren på alle de unge drenge. Så dem over 23, de har vist 118 i aften. Det synes man, det har været hårdt. Så det er jo bare god træning frem mod sæsonen. Så. Jeg har helt klart fået bedre udholdenhed. Fået nogle mange kilometer i benene. Så når jeg lige kommer hjem og hviler lidt og får bygget på igen, så skal jeg da helt klart være, så er jeg klar til A-løbende. På 130 km på 4 timer. Lidt under 4 timer. Og så i morgen så kommer det nok 6 timer i banken. Vi skal ud på en 200 km tur. Morges rundt og lidt mere. Men det giver hår på brystet frem mod løbende og køre sådan en lejr her.